Halløj, og velkommen til. Jeg ved ikke lige præcis, hvordan. Det var meningen, jeg skulle have klaret mine daily challenges nu, så jeg kunne blive manglet en halv level, så jeg kunne komme i næste, eller i level 100, og så få unlock Iron Man. Så logger jeg ind. Nu er jeg i level 100. Hvorfor har jeg fået et halv level uden at gøre noget? I don't know, jeg klager ikke, så slipper jeg for at lave det lige nu. Ja, men jeg er simpelthen kommet i level 100 så. Og det betyder, at vi har fået de her challenges til Iron Man. Så vil sige, at vi faktisk ikke har fået ham endnu. Vi skal gøre noget først. Og inden vi skal det, så kan jeg se, at der er kommet noget nyt i item shoppen. Hvad er der her? Der er kommet ham her. Blade. Og så får man... Han er ikke helt pæn. Men det der... jeg er nødt til at have den her. Den... Ja. Purchase. Det er simpelthen en pickaxe. Som er sådan svær. Og så kan man have den som backbling også. Det synes jeg er mega fedt. Så den er du så lige købe. Jeg kommer ikke til at bruge den i dag, men nu har jeg købt den. Vi skal simpelthen klare de her challenges til Iron Man. Og jeg kan se... hvad skal vi? Vi skal... Er den hen? Nå, man skal bare op og køre. Okay, så jeg skal bare... ramme 88... i en Whiplash. Som er en Lambo. Okay. Det burde ikke være det sværeste, tænker jeg. Vi starter bare stille ud med det. Så tænker jeg, i det første game her, hvor jeg skal det der, så tænker jeg, så kan jeg lige vise den her pickaxe frem. Fordi det kan godt være, der er nogen af jer, der er interesseret i, hvordan den ser ud. Kan se, nu skal jeg lige have et våben. Nej, jeg skal tage alle våbenene. Tak. Så kan I se lige nu, der er mit hylster bag på ryggen, der det er tomt. Hvis jeg skal over til et våben, bum, så kommer den i, så kommer den frem. Og så tager den simpelthen i begge hænderne, der man skal svinge med den. Det er sådan en Save the World animation, det her. Men den er meget fed. Og så op i hylsteret igen. Jeg tænker, jeg skulle lige vise den. Det kunne jo være. Men jeg skal... Hvor der er en Whiplash? Det er der vel i Sweaty. Jeg spotter ikke lige nogen Lambo. Eller ikke herovre. Hehehe. Så ser min pickaxe. Eller mit backbling. Den registrerer sig, at man er i luften. Jeg hygger på for meget. Nå, ja, er der ikke en rift her, jeg lige kan lande i, så kan jeg rift videre. Det kunne være lækkert. Tjum, tjum. Og så lyser den vist. Sværet den gør der. Hvis man hitter weak points, eller hvis man pickaxe af folk, tror jeg, så skulle den vist lyse. Tjum. Der er en, der vil filtrere. Ja. Der. Spotted. Okay, så skal vi bare lige sidde hen i sikkerhed. Yeet, sådan det er. Perfekto. Okay, det var altså den første challenge. Så skal vi så lige gøre det her game færdigt, før vi kan klare det næste. Så 30 match, hvor folk er vel buildfight. Min high ground. Lol. Nu kom sgu op. Okay, det er fint nok. Tak. Det var da godt nok en sølle suicide ramp, det der. Men tak. What the fuck? Ja, okay. Hej. Big pump 2 strok. Hallo. Lige lad være med det der. For helvede. Det var lidt småt at på. Hej. Så må du da lige lade være. Det var den ene. Jeg var lidt langt ned. Det er mig. Ja, men jeg kan det. Den er lidt strong. Ja, den er lidt strong den her. Jeg er ked af det. Nå. Det var da ikke en dum start, selvom jeg alle rammer så meget, men det er lige meget.
Vi fik sgu klart den første challenge. Jeg fik kørt 84... Nej, dansk. Eller, ja. 88. Er det miles eller kilometer? Det er faktisk ikke. Det må være med miles. Ja, det må det være. Så skal vi simpelthen... bare bruge en upgrade bench. Ja. Okay, spændende. Okay. Det er sådan, at når man kommer i level 100, så får man altså nogle... kan man sådan begynde at unlock nogle ekstra styles. Så her, når jeg kommer level 105, så får jeg Thor i sådan en foil-udgave. Og det samme med hans kappe, hvor den så er sådan lidt... Ja, sådan der. Og så når jeg kommer 110, så får jeg så Voltos der. Og så bliver det Groot og Storm og Dr. Doom og Mystique. Iron Man og Wolverine. Hun er aldrig ikke kommet endnu, men man får ham. Og det er så det 140. Så i 145. Kan jeg se dem nu? Det kan jeg ikke. Nej. Så kommer der en guldudgave. Samme rækkefølge. Jeg ved ikke, om kappen er med. Det går den ikke, det ved jeg ikke. Men de andre. Guldudgave. Og så kommer sådan en Rainbow Hollow udgave bagefter. Så det vil sige 220 for unlocket alt. Ja. Hun er lidt sej i sølv hende, synes jeg. Sådan der. Så kan vi upgrade det. Ej, der er mini særlig på et big shield. Det er jo lidt. Sådan der. Very nice. Ej. Det var da sådan nogle gode våben. Nå, der kommer herinde. Han skal sikkert til... han skal til Caddy. Jo, en god tur til ham så. Nej. Vi skal lande i... Okay, så skal bare lande derinde og emote. Okay, det bliver lidt sværere faktisk. Fordi får jeg lov til det? Det ikke. Så må jeg bare dø undervejs. Det er fint. Skal vi lige have Iron Man pickaxen på der. Backblink, den er ikke særlig pæn, så den dropper vi lige. Ja, wish me luck, tror jeg. Vi lander simpelthen bare direkte derinde. Er det ikke der? Det tror jeg da. Og så dør jeg nok. Men så har jeg fået ham. Og det er jo det, der sælger. Men vent det lidt. Hvis man skal emote i Stark Industries. Det må være nogen af jer, der ved det her. Stark Industries, det var det jo ikke i starten af sæsonen. Men hvis man købte op i tier 100, eller level 100, i starten, så kunne man så ikke få Iron Man, eller var der en anden challenge? Det må der være nogen af jer, der ved, fordi det er faktisk lidt nysgerrig omkring. Open up. Thank you. Jeg skal lige ind her. Er det ikke her? Jo. Farvel. Ja, tak. Lige pick up. Thank you. Ja, hvor tager vi hen? Vi tager lige herover. Det er rigtig godt. Det er godt. Og jeg hopper lige af her, så. Du skal lade mig vende... Nej. Kan du lade være med det der? Okay, det kunne man simpelthen... Det, okay, det viste ikke, at man kunne... Få en så let igennem det der. Okay. Jeg troede faktisk, at den ville tage den, men den har selvfølgelig ikke så meget liv. Jeg er ikke rigtig med at blive skadet 100 igen. Da-da-down. Så er det sgu Iron Man. Og han... Ja, han larmer, når man går. Det er det, jeg siger. Men sådan er det jo. Jeg ved ikke, hvorfor de har lyst til at gøre det, eller skal det nu, at de skal larme. Altså, jeg kommer til at fortryde det her, men det er jo kun et sted for Iron Man eller andet. Altså, det er... Ja. For helvede. Ja. Ej, vi kan godt. Ej, det er fortjent. Det er ikke fortjent. Den kiggede engang på mig. Hvor den fanden skød den mig? Nå. Okay. Fair nok. Fuck. Fucking hell. Jeg overvejer at skifte den her glider, fordi man kan ikke rigtig se,
Hvis jeg nu sådan skal... Jeg kan ikke når jeg skal markere noget, mens jeg flyver, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke se, hvad det er. Så jeg tror, efter det her game, der går også løbet og skifte og glider. Fordi det fungerer ikke helt. Okay, hun døde til en... Hun døde til en robot, hende her. Det. Fint med mig. Wait, de vil lave en battlebus af hende. Har den været? Den har ikke været hele tiden her. Det er da nyt. Tror jeg. Hvorfor er det for... Det kan bare loot over det hele, eller fordi folk er død til... Hvorfor er det, jeg ikke kan bygge henchmen, det må det være. Ja, han fik kom, oh fuck. Fucking hell. Ja. Yeah. Så kommer der en anden og begynder at læse mig. Oh my god. Jeg magter ikke andet der. Det går være, at det er optimalt med det her skin, men det er sådan et lortested. Man har ingen match. Se dem, der kommer udefra, hvor stor fordel de har, fordi de har bare gået farmet. Ja, det kommer jeg. Nej. No. Jeg er gennem at skifte glider. Høj, jeg er en idiot. Okay, folk, så sidste gang i Stark, fordi så kan jeg lige hurtigt komme ud, lige hurtigt dø, og så få en glider. Anden glider på. Ja, det... Så må jeg huske den her gang, eller så må jeg leave gamet. Nå, skal vi holde igen. Ja, det... Okay. Jeg overså lidt den der. Jeg så godt sat den før. Jeg tænkte ikke lige over den her gang. Hej. Han har mange mats. Okay, den her er en af dem, der har landet ude og så farmet. Danse selv. Nå, jeg hellere have livet. Nu kommer der mere. Please lige flyve videre, ikke spot mig. Og... Tak. Der er sgu en, der blev bandet. Nej. Nah. Det er da træls. Det magter jeg ikke lige, det der. Please, er der noget raw healer med det kan... Og et big shield, det er smukt. Prøv at høre, hvor meget han larmer. Altså, man kan jo på ingen måde være sneaky. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, hvad de tænker på. Hvor fanden kommer derovre? Er du den sidste? Wait, what? Hvor er alle andre af? Det var en tryhard. Nå, hvor jeg troede stadig, der var to andre, jeg gik sådan... Nå, okay. Fair nok. Nu kan jeg tage den her dumme glider af, fordi den er altså ikke... Nej, den er ikke god. Det er den ikke. Jeg kan ikke se en skid.
Endnu en, der skal til Katty. Au. Det var sgu 200 pump, det er det. Det gjorde lidt ondt. Jeg kan af. Hvad fanden? Hvad fanden sker der? For det har jeg fået sådan en effekt nu. Fuck hell. Fuck, hun er hurtig. Jeg har mange ting. Hvad fanden sker der? Det er mega meget bedre det her. Jeg tager en skud. Nå, okay. Det og småt helt på. Jeg fik stadig sådan en mærkelig effekt i fight med hende der, også som der pisser mig ikke. Og så runde virkelig hurtigt og sådan ting, men er det den her, der gør det? Giver den sådan en anden effekt? Godt være. Okay, den gang der ved jeg, der er en tilbage. Så nu laver jeg ikke samme fejl. Ikke at det var en fejl. Jeg blev bare flægt. Altså, der er ikke nogen undskyldning for det. Okay. Så behøver jeg ikke stråle der, det er fint. What? Den er ret OP den her. Og det siger jeg hver gang, for jeg havde altså, den er sjov at bruge, fordi man altså man har en kæmpe fordel, når man har den, ikke? Men det er træls spil mod. Nå, skal vi lige tilbage til Mr. Tony Stark her. Ham kan jeg faktisk bedre lide, bare fordi han larmer ikke, når han løber. Det er så lækkert. Så man kan ikke slet ikke høre, om han kan være så sneaky, som man vil. Det kan man ikke, Iron Man. Så kan man selvfølgelig skifte, når man skal til at være sneaky, og så skifte tilbage, men det er bare bøvlet. Ja. Nå. Tak fordi I ser med på den her video. Hvis I kunne lide den, smid meget gerne like, abonner på kanalen, eller så kan man stå pris på. Ellers må I bare have en rigtig, rigtig god weekend. Og husk, Fortnite er fødselsdag. Det er nok på dagen, I ser det her. Så der kommer nogle challenges, og ja, yeah, man får nogle rewards, nogle backbling, og emoticon spray, XP. Og så igen, hvis I har Rocket League, så er det vist også på dagen her, at I kan klare nogle challenges ind i Rocket League, som så I så får ind i... for rewards ind i Fortnite. Ja, så det er sådan nogle backbling og sådan noget også. Det er jo gratis, så det kan I gøre. Men ja, ellers bare have en rigtig god weekend. Bye.